Der er stor forskel på at dykke i ferskvand og så i saltvand. I saltvand er der større opdrift, så vi skal have mindre bly på for at dykke her i en sø, end når vi dykker i havet. Sigten i ferskvand er heller ikke altid lige så god, som den kan være i saltvandet. Det skyldes dels den store algevækst i søerne, og dels det meget fine bundsediment, der hurtigt hvirvles op. Det gør også, at lyset ikke trænger ret langt ned i søen, så der er ikke rigtig noget at se, hvis man bare dykker 10 meter ned. Så derfor bliver vi oppe i de øverste 2-6 meters dybde. Ferskvand føles også koldere end havvand, og så er det jo også rart ikke at skulle dykke dybt ned i det kolde bundvand. Store dele af bunden af søen er dækket af vandremuslinger. Det er en invasiv musling, der oprindeligt kommer fra Sortehavet. Vandremuslingen blev første gang set i Danmark i slutningen af 1800-tallet i nogle af de nordsjællandske søer. Den er sandsynligvis kommet til landet indslæbt af mennesker. Muslingen spreder sig hurtigt. Larverne er fritsvømmende i 2 til 6 uger, før de sætter sig fast. Vandremuslingen blev første gang set i Silkeborgsøerne i 2006, og siden er det gået stærkt. I dag er der mange steder i Silkeborgsøerne flere centimeter tykke lag af muslinger. Muslingen har som den eneste ferskvandsmusling bysustråde, som den bruger til at hæfte sig fast med, og den sætter sig fast alle mulige steder. Og det har stor betydning for andre arter af muslinger i søerne. Muslinger lever af at filtrere alger, og for eksempel så sætter vandremuslingen sig fast på de almindelige dam- og malermuslingers indsugningsåbning, så de ikke kan indtage føden. Derfor ser man stort set ikke de almindelige dam- og malermuslinger, der bare for få år siden var almindelige her i søerne. En positiv ting ved vandremuslingerne er, at de filtrerer utrolig store mængder vand, så siden de er kommet ind i søerne, er sigten i vandet blevet meget bedre. Men hvad vandremuslingerne på sigt kan betyde for søerne, det ved vi ikke. Ferskvandsfisk inddeles i fredfisk, der lever af planter og smådyr, og rovfisk, der lever af andre fisk. Geden er søens store rovfisk. Nogen kalder den også for ferskvandskrokodillen, fordi den står helt stille på lur mellem planterne, og pludselig og lynhurtigt kan angribe byttet. Geden er en grådig rovfisk, som angriber bytte, der kan være næsten lige så stor som den selv. En anden af søens fisk er aborren. Det er den mest talrige rovfisk i søen. De lægger deres æg i lange strenge, og der kan være flere hundrede tusind æg i en enkelt streng. Hunden bliver ved ægstrengen og vogter den. De lange ranunkleplanter kan blive op til 5-6 meter høje. Det kan være svært at dykke imellem de tætte bevoksninger, og åkanderne kan også være svære at dykke imellem. Man kommer til at hænge fast i dem. Lobelia-planten ses kun i rene, næringsfattige søer, og søerne er ligefrem opkaldt efter planten og kaldes for lobelia-søer. Det var godt nok en stor gede, hva'? Det var en rigtig stor gede, ja. God sigt. God sigt i forhold til ferskvand, ja. Jo, det var fint.